allesammen, og velkommen til den her video. I dag, der er det fem typer, som jeg hader allermest på YouTube. Og der er, jeg ved ikke helt, om jeg har fem. Der er i hvert fald nogen, som jeg ikke lige er så vild med, og jeg tror også, der er nogen af jer, som der... Nogle af jer, som der er enige med mig i nogle af dem. Grunden til, at jeg sidder så langt væk lige nu, det er faktisk fordi mit kamera, det sidder derovre lige nu. Og jeg kan ikke zoome ind på det kamera. Det er lidt ærgerligt, jeg kan kun zoome ind, når den er den anden vej. Så. Men skal vi ikke bare komme i gang? Jeg håber ikke lige min redigering. Og nej, det er ikke mig, der har redigeret den her video, det er min søster. Ja. Nu skal vi bare komme i gang. Den første type, jeg hader allermest på YouTube, det er clickbait-typen. Clickbait er bare det værste, der nogensinde er på YouTube. Hvem har overhovedet opfundet clickbait? Altså, jeg fatter det ikke. Hvorfor skal clickbait overhovedet være der? Altså, hvorfor skal clickbait overhovedet være der? Hvorfor skal folk snyde med det, de siger? Hvorfor sker tingene slet ikke i videoerne? Det er så meget, jeg kan sige om det. Altså, clickbait. Nej, lad være. Det kan godt være, at jeg lige har lavet nogle videoer, hvor jeg har skrevet no clickbait. Så kan det godt være, at det har været clickbait. Men det er kun fordi, jeg har gjort grin med de andres clickbait-videoer. Sådan noget som de der... Hvor de der, don't call Siri at 3 a.m. and don't say fidget spinner to Siri. Altså, hvad fanden? Siri er en rigtig person, som der hedder Susan. Jeg tror, hun er født i USA. Og det er bare, altså... Don't call Siri at, eller don't spin your fidget spinner at 3 a.m. Yeah, because then you will die and Siri will come to your house and kill you. Ja. Den næste type, det er den type, som der er sådan lidt sådan lidt ligeglad med tingene, sådan bare sidder sådan her med sin telefon imens man sidder og imens man laver video, og så også lige, jeg kan lige prøve lige at lave sådan en lille review af det, sådan der. Fordi det ender sgu da med, at man taber den, og så er det bare, no shit man, selvfølgelig taber du den, Sherlock Holmes. Altså prøv at høre, så længe at man bare sidder og kaster med sine ting sådan der, og bare tænker, jeg taber det ikke, så taber man det sgu da en dag, mand. For det andet bliver man også addicted. Den anden type, jeg havde, nej, den tredje type, jeg havde allermest på YouTube, det er den der type, der laver de der, der laver de der 10 til, eller top 10 real ghosts, eller top 10 fastest thing in the whole world, altså prøv at høre. Ånder er ikke noget, man kan få på kamera. Ånder er ikke noget, som man kan cough på kamera. Ånder er ikke noget, som der ligesom kan... Altså... Jeg tror på dæmoner. Jeg tror på ånder. Jeg tror på helvede. Jeg tror på Gud. Men det er ikke en god ting at tro på helvede. Der er også lidt galt. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Ej. Prøv at. Bare de der typer, der laver de der ghost videoer. Top 10 real ghost calls on camera. Top 10 people that get attacked from a ghost. Altså for helvede, det kan jo sagtens være ens refleks. De har garanteret gået til lægen engang.
Ej, jeg må fandme lære at lave sådan en sløjf. Den fjerde ting, som jeg bare hader på YouTube, eller type, det er den der, den der ligesom laver de der, hvad det hedder, de der, hvor der ligesom står noget, der står, det her, det er hvad det kommer til at handle om, og så siger det midt i videoen, det er ikke det, det handler om. Og nej, det er ikke clickbait, fordi clickbait, det har jeg forklaret, men nu forklarer jeg det lige igen. Clickbait, det er når man ligesom, det er hvis der ligesom står på det der billede, altså der bliver YouTube-videoen, med en fidget spinner, og så man gør sådan her. Og så der står help, og så der står don't call Siri at, nej, don't spin your fidget spinner at 3 a.m. because then Siri will kill you and come to your house and move. Det er clickbait. Lige så snart jeg ser en video med det der, så er det clickbait. Så er det sagt, og det tror jeg garanteret, at der er en masse af jer, der ved. Ja. Den næste type, jeg bare hader på YouTube, det er de der, der tror, de har så mange penge, og bare går og smadrer deres ting. Jeg så lige en video i dag. Han prøvede ligesom at se, altså jeg synes jo, at den var ret grineren, ikke? Men han prøvede at se, how to unlock every iPhone. Without the passcode. Og for hver gang han så en video, der ikke virkede, så det gik han ud og smadrede en laptop. Og det gjorde han fra, og han smadrede en til. Jeg tror faktisk, at han kom helt op og smadrede 8 eller 7. Jeg kan ikke huske det. Så ja, det var femte og sidste type, og jeg håber, I kunne lide den her video. I må godt lige stikke den her video et like, hvis I gerne vil have flere af sådan nogle videoer. Jeg ved godt, at jeg fortalte det der med top 10 videoer, men det var fordi, jeg lavede den her. Det er jo klart, ikke også? Men prøv at høre, I må bare have det fucking fedt, og så ses vi bare i den næste video. Fuck, jeg har fundet på et nyt fedt navn til YouTube. Tulle Tottenheimer. Totten. Jeg håber ikke, min søster, hun kan høre det. Nå, vi lige må bare have det fucking fedt. Så synes vi bare med næste video. Hej, hej. Nu skal jeg fandme ud og lege spion.